Fregatten Niels Juel befinder sig i det sydvestlige Grønland. Her har vi sammen med inspektionsskibet Triton gennemført øvelsesvirksomhed, hvor vi har skudt med vores kanoner. Vi har gennemført avancerede skydeøvelser. Der er blevet skudt øvelsesammunition, som den anden enhed så har skudt efter. Og det er en disciplin, vi ikke har trænet længe, og det har givet rigtig meget træningsudbytte. Fire on my command. Countdown. 10, 9. Det er utroligt spændende at være på udebane, kan man sige. Vi er ikke så tit, så vi lærer meget af vores kolleger, der er heroppe til dagligt og overvåger 24/7 hele året rundt. 1, fire. Skydkammer!